Aya, عاشنم بيرا تشيك لسه شد نسمعها خاطر قال يشبعها روح ونوصل فوقها موسيقى الهيب هوب طبل فوق روتشي بوب ودارها جوب يعني دارها خدمة داروا لي نكتف الكوبلي دايز بين أصحابي Det ser for sygt ud, jo. Fuck, det er sindssygt, der. Tror du ikke det? Jeg tænker over det hele, jo. Fuck, det er vildt. Han har ikke bygget huset færdigt, det regner lige ned. Det er for så ægte, det her. Det er lidt sluppet. Og der er bare børn og bilalarmer, og der ligger en baby derovre. Og det er så ægte, jeg er helt vild med det. Det bliver en første tur. Det ser for sygt ud, det her. Det er så fedt, det her. Prøv at kigge der på at se over det hele. Det er farvestrålende. Ja. Det er ægte, jo. Det er bønnen. Jeg synes, det er lidt hårdt at være her. De er dejlige mennesker, men jeg ved ikke, jeg får det så dårligt, når folk ikke har noget. I Danmark, der prøver vi jo måske at hjælpe folk, der ikke har så meget. Men når man kommer her, så går det bare op for en, at det er jo en dråbe i havet. Det er altså, du kan jo aldrig redde alle. Det er bare, hvis vi kunne sende alle de fede, klamme, forkælede møgunger fra Danmark hernede nu. Så lad os se, om de brokker sig over, de får en forkert julegave næste gang. Hernede, der er de bare glade. Vi har lige givet dem, hvad gav vi dem? 20 kroner. 20 kroner. Hver af dine brors, du ved, shit, de blev så glade. De forventer jo ingenting. Men i Danmark, der forventer folk alt muligt altid. Så klam mentalitet, man. Jeg kan ikke se en skid, når vi kører op i bjergene. Der er 5 grader så meget. Vi er ankommet til Shushan. Det er en virkelig, virkelig smuk by. Det her, vi skal blandt andet vi får nogle ting at se, som ikke er blevet set før. Vi har fået lov til at få et indblik i, hvordan man laver hash og sådan noget der. Det er helt sygt. Nu skal vi op i bjergene, længere op i bjergene, på en farm og se hash, planter, marijuana, hele lort. القلعة اجوا معايا كم شريوا بلان. Yes. Det vi skal nu, det er, at vi skal se planten. Han siger, at de banker det flere forskellige gange. Der er første gang, og så er der anden gang, så tredje gang. Så når de banker det, ikke? Ja. Så der er forskellige renheder i den. Han sad i spjældet i Spanien. Why you were in prison? Why? For Hajj. Transport. Madrid, Asturias, Galicia, Malaga. How long? كان حاجات في الحبس 2 años. 2 years? 2 años. عامين. Yes. 2 años. أفسر ماروكو. عامين ضرب سنة. I dag der skal vi fucking ud og køre ATV, mand. Det bliver så fedt. Jeg glæder mig rigtig meget. Det bliver... Jeg ved ikke, om jeg kan få lov at købe en hjelm. Nå. Det vil jeg bare helst ikke have på. Men vi vil starte ud med noget lokal mad. Nej. Glem det. Jeg tager ikke den fucking hjelm på. Så var det ikke det? Jeg gider ikke have den hjelm på.
købe uden hjelm, fordi jeg er så god. Jeg siger, jeg er den bedste, der kører med det. Jeg kender en, der skal tusse. Så vil jeg høre, hvad jeg skal have lavet. Jeg skal have skrevet dansk stolthed på arabisk. Derude, jeg sagde gay, mami.